Starting night, no, it's meant to be. Okay, Max, Max, det du lige hørte der, hvad var det for et sprog? Det var engelsk. Engelsk, præcis. Som I nok kan se på titlen, så skal vi simpelthen lave Get et sprog challenge. Slap af. Og nu tænker folk sikkert derude, Albert og Max. Nej. Hvad er Get et sprog challenge? Det er simpelthen en challenge, som jeg har fundet, eller jeg har ikke fundet på, jeg fandt den derude, ude i internettet. Jeg fandt den ude i det mørke, hvad hedder det? Dark side of the web. The dark side of the web. Det lyder fint. Yes, Max, slap af. Det er simpelthen en challenge, som vi skal lave. Og jeg har Max med. Og jeg har en bams med, og den kan jeg paint. Er det japansk, det der, Max? Ja. Den måde, vi laver den her challenge på, det er simpelthen, at vi går ind på Google Oversæt. Ja. Men... Ej, jeg skal pusse næse. Fedt. Inden du Google Oversæt, der skal vi vælge et sprog. Det er ikke fordi mig og Max kan særlig mange sprog. Hvor mange sprog kan vi? 4. Ja, vi er ligeglade, Max. Vi er ligeglade. Jeg kan dansk. Jeg er dem på. Ja, det er fedt. Så skriver vi simpelthen det, vi gerne vil skrive først i dansk. Og så oversætter den til et andet sprog. Og så skal den anden så gætte, hvad det er for et sprog. Det er derfor, det hedder... Get et sprog challenge! Og vi spiller... Ja, det er, hvad jeg tror, det er. Vi spiller om den ultimative... Nej. Roulade. Lad mig bare lige ja, Max. Og man får et point, hvis man kan gætte, hvad det er for et sprog. Okay. Og ellers får man ikke point. Jeg kan jo faktisk japansk. Det er ikke japansk. Okay, Max han starter. Og Max husk, at det kan bare være et ord eller en sætning. Du ved, fordi det er jo ret let for mig at gætte, hvis det er tysk. Ej, sådan det rejsen der, altså gætter jeg, det er tysk. Og sådan siger, så ved jeg, det er italiensk. Jeg kigger væk. Jeg har her. Ja. Okay, spil igen. Nadan cheese kruf hada ham. Det er nakra cheese døffi døffe ham. Jeg kan godt lide cheese, og jeg leder efter ham. Og den er blevet oversat fra det argentinske. Argentinsk. Er det det denlige bud? Det er koreansk. Max, hvordan skulle jeg nogensinde gætte, om det er koreansk der? Du er nødt til at tage sprog, jeg kender som Italien, eller tysk, eller et eller andet shit, mand. Ej, vi spiller med roulade, og den skal jeg vinde, så... Jeg skrev faktisk, jeg elsker kage. Kage? Ja, vi spiller. Og hvis der er nogen af jer derude, som der simpelthen kan et eller andet specielt sprog, eller er mega god til sprog, så skriv ned i kommentaren. Gør det! Du. Okay, nyt sprog, Max. Kig væk. Er du klar? Jeg er klar. Min moding dongda. Min moding dongda. Max, husk hvad vi spiller om. Lige nu står 0-0. Jeg gætter på det... Græsk, I don't know. Græsk? Ja. Det er norsk. Seriøst. Min mor ringer Anna. Min mor hedder Anna. Min mor ringer Anna. Min moding dongda. Max, hvor er det dårligt, mand? Sig undskyld til dem derude nu, fordi jeg ved, der er nogle nordmænd, der ser med. Undskyld, nordmænd. Ja. Undskyld til nordmændene, fordi jeg kunne sagtens høre, det var norsk, hvis det var mig. Undskyld. Kom nu, Max. Er du klar? Måske skal vi egentlig sige, hvad den siger på dansk først. Jeg elsker kage. Du kan ikke tage det samme igen, Max. Jeg elsker kage. Det er sidste gang, jeg bruger. Okay. Jeg elsker kage. Det er svensk. Ja, det er det andet svar. Ja. Det er norsk. Hold din kæft! Det er norsk! Du kan ikke tage det samme som mig, jo! Jo! Jeg kunne godt have sagt, det var norsk, det der. Jeg elsker kokke. Jeg elsker kokke. Både det. Jeg siger, du bruger gitarren. Og jeg har det sin mokke. Men jeg kører ikke i morgen. For sådan skal det ske, når du så blot på de danske strande. Ja, jeg prøvede dog fint norsk, jeg fiff. Jeg tænker også. Så lige nu, der står det 0-0. Ja. Øv. Vi kan også bare give mig kæng, så kan vi sige. Nej. Okay, jeg er klar. Okay, jeg skriver. Fuck, du er grim. Ligesom din mor. Hov. Max, det er ikke personligt. Det er heller ikke personligt, Max's mor. Fuck, der er alligevel mange sprog. Ja. Husk, det er. Fuck, du er grim. Ligesom din mor. Den skal du tænke lidt over, Max. Når jeg siger den til dig, hvad tænker du så? Jeg tænker jeg dansk. Tænker du ikke over de ord, jeg siger til dig? Abbas. Det skal jeg ikke. Det lyder som sådan en robot. Hollandsk. Og det kan godt være, vi skal sige, hvor det er. Det er Skandinavien. Finsk. Er det dit endelige gæt?
Ja. Ja, det er finsk, Max, man. Ah! Hvorfor fuck vidste du det? Det er... Jeg er halv finsk. Så prøv at sige noget på finsk. Dole gulde, Agnes. Ja, men så får jeg rouladen jo. Max! Jo. Nej! Max, slip det! Nej, ikke nogen roulade. Jo, nej, jo, nej, jo. Shit, mand, det står 1-0. Og folk tænker sikkert, når de ser den video, de tænker, hold kæft, nogen larver jo. Du, det kan være, der er en eller anden finlænder, eller hvad hedder det, finlandsk, der sidder og ser den her video og tænker, hold kæft, nogen larver jo. Det kan også være, der var nogle danskere derude, der sidder og tænker. Okay, jeg kommer. Kom. Fuldstændig fokus. Jeg elsker Hellerup, dreng. Er du klar? Ja. Ego puero mamma sellerape. Mamma guay. Okay, enten, du ved, det der det kunne godt lyde som noget, ikke italiensk, men måske mere noget portugisisk. Ego puero mamma sellerape. Det er fandme spansk. Det der, det er spansk, fordi de siger puero eller andet. Okay, det er latin. Hold din kæft. Max, hvordan skulle jeg nogensinde gætte latin? Du er nødt til at tage nogle lande, jeg kender jo. Du er ikke bare tage latinsk. Jeg tog norsk før. Det kender jeg sgu da. Ja, norsk. Men nu er det latin. Jamen, jeg kender ikke, man. Der er nogen, der kender dig sproget latin. Lortet, altså. Du er en sød tekst. Ja, det var det. Hvis du ikke gætter den her, så får jeg også et point. Jo, det siger vi. Fedt. Ja, jo. Max, Marius, Sutter, Røv. Hvad? Han ringer igen. Den her. Og det er et land, du kender rigtig godt, Max. Okay, ja. Max Marius Pipilis Uncollo. Max Marius? Nå, det var på en tekst. Max Marius, en kvinde, come on! Jeg kender rigtig godt. Max Marius Pipilis Uncollo. Max Marius Pipilis Uncollo. Og det er lige til en sang, Max. Okay, du har 3 sekunder. 3, 2, 1. Jyllandsk. Nej, det var græsk, Max. Desværre, der failede du, så lige nu der står det 1-1. 1-1. Fedt. Det er unfair. Nej, det er det ikke. Det er det ikke, når du sidder lige før og tager græsk og siger, at jeg burde kende græsk. Så skulle det klart, at jeg sidder og siger, at det er et land, du kender rigtig godt. Al den ost, du spiser, mand. Det skulle klart. Ost er godt. Jamen, ingen nogen spiser så meget, som du gør. Ja. Så er det min tur. Så er det Max' tur. Skriv det, Max. Do it. Jeg spiser rouladen, Max. Nej, nej. Det er på dansk. Jeg er Batman. For jeg er Batman. Det lyder sådan her. Jeg er klar. I er Batman. I er Batman. Max, er det et land, jeg kender? Det er et land, du kender. Så er det spansk. Er det denne, hva? Åh, det er svært, når du siger det sådan der. I er Batman. I er... det betyder jeg. Jeg hørte det et sted før. I er Albert. Det er fransk. Er det til denne, så? Er det fransk? Ja! Yes, det er fransk, mand! Jeg vidste det! Det er fordi, min mor hun har været au pair i Frankrig et år. Hun siger, arrête, Magnon! Det betyder, at du skal holde en kæft, eller du skal nok opføre dig ordentligt. Ved du, hvad det står? Jamen, det er snød. 2-1, men det var... Hvem står der 2-1 til lige nu? Mig. Nej, mig. Jeg vil give dig en lille chance. Vel? Ja. Du får 2 point af det her, hvis du gætter det, okay? Nu bliver det crazy basic. Hvad så, din taber? Hvorfor er det sådan nogle onde nogen? Du laver sgu da også onde til mig. Jeg er Batman. Jeg elsker kage. Jeg elsker kage. Jeg elsker Hellerup-dreng. Na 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 cinema. Det her, det er nogle mennesker, vi elsker, Max. Okay. De producerer alt for os, og de er bare søde. Japansk. Endelig svar. Ja. Max, det er Kina, de producerer alt, mand. Det er kinesisk. Ved du hvad? Det er så tæt på hinanden. Jamen, det er tæller ikke. Mig og Max kan se, at det begynder at blive skide mørkt lige nu. Øv! Og det er fordi, vi bor i Danmark, hvor det simpelthen er så koldt og mørkt. Og mig og Max, vi vil hellere bo i... L.A. Eller... Thailand. Thailand? Ja, godt. Hvorfor Thailand? Der er varmt, der er palmer, der er elefanter, Max. Altså, der er she-mails. Hvorfor skulle vi ikke være i Thailand? She-mails. Max, altså i princippet, så kan du ikke vinde. Jeg er masteren. Du er sådan et, du er med. Hej, jeg er Max, jeg er her. Så vi er nødt til at tænke drastisk. Og ved du, hvad jeg siger? Hvad siger du? Du vinder, hvis jeg ikke gætter næste. Okay, er du klar? Jeg ved godt, det er en stor udfordring derude. Eller nu er jeg bevis over for jer, at jeg faktisk kan det med sprog. Español de grandan, porque jeg comprende. La la pelle mina, guaneone. Fin, ej, det er rejsende, det var. Jeg plødder jo sværske herre og til morgen, jeg. Men... Du får ikke lov til at høre, hvad det er. Du skal gætte sprog direkte. Okay. Men det kan du nok også, fordi... Okay, jeg gætter. Kig ind. Det er den ultimative. Ultimative. Gå ind og prenumerere på Max Marius. Bueno. Bueno, det betyder min ven. Gå ind og abonner på min ven Max Marius. Det er meget tæt på. Gå ind og prenumerere på Max Marius. Gå ind og prenumerere på Max... Det er svensk. Ja! Yeah. Er det svensk? Max? Ja! Yeah. Yeah. Yes!
Max, ved du hvad det betyder? Der er roulade til mig, og tabersang til dig. Fordi han lort Max Marius. Vi hader ham, vi hader ham. Ja, vi hader Max Marius. Vi hader ham, vi hader ham. Han er ret catchy. Byg til side. Der kommer snart en ny sang ud. Må du sige, hvad den hedder? Nej, det må jeg ikke. Men jeg kan sige, at den kommer ud cirka om en måned. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Så vær klar til det. Med Max, der skal der spises rullet. Jeg vil gerne have lidt. Bare tage den sådan. Måske har jeg været lidt ondt over for dig i den her video. Og jeg ved, du elsker tage. Ja, Max. Tag den. Sådan er det. Man skal være god mod sine venner. Og prøv at vi har hyret os og lavet Gætte Sprog Challenge. Jeg har i hvert fald lært lidt sprog i dag. Har du ikke også det? Og så skriv en kommentar, hvis I kunne lide videoen og give et like og hygge jer. Og husk, I også kan tjekke Max Marius ud. Der er link nede i beskrivelsen. Han spiser rigtig meget roulade på sin kænderlejr, det gør det. Det var det for den gang. I må have det mega dejligt. Og så husk, bliv indenfor, fordi det danske vejr er lort. Yes! Vi ses! Hej! Hej, okay. Ej, Max, seriøst, giv mig lige den. Det var bare for video. Men nej, du får mig.